Jeg har hørt, at bajer er åbne. Okay. Så krammer begynder igen. Ja, politiet skal nok travle i aften. Helt sikkert. Nå. Skal jeg bare se? Ja. Skal ikke? Det er mødes i aften. Hvis jeg bruger, kan det hjælpe, du er nu. Sådan er der mig, du nu jo går. Den er god billede. Ja? Den er god billede. Nå, ja. Må lige se. Ja, du kan se den. Den er godt nok. Ja. Vi har lige haft romantisk morgen, mig og min kæreste. I altså. I går spillede jeg futsal, og det var ikke rigtig godt. Hvad for en lyd er det? Jeg tror, det er den her skidt, der falder ned. Hvordan kan det ske? Hvordan skal det ske? Sorry. Altså, jeg tænker ikke mig selv. Ja, det er jo også så. Hvis jeg så prøver til. Nej, det koster sig over. Det er bare sådan, ja. Jeg kan ja. Jeg synes, det er jo der, man så prøver til. Ja. Der var. Der var altså en series af bukker. Det var jo nemlig noget, så der var nogle bukker. Hvad kommer vi? Hvad kommer vi? Jeg har lige jeg har haft en kærlighed med min kæreste. Vi har lige haft romantik. Ja, det er lige romantik morgen. Ej. Mig og min kæreste, vi har lige haft en romantik aften. Morgen. 1, 2, 3. Vi har lige haft romantik morgen. Nej. 1, 2, 3. Anna, bjerget bit. 1, 2, 3. Jeg tror, det er skeen, der falder sig selv. Look at this dude.